Hej YouTube. I dag der vil jeg lige lave min aftenrutine, når jeg lige når det og sådan. Ja. Ja, okay. Til at starte med at tage så bare et helt almindeligt sort pandebånd, og jeg bruger sort pandebånd, fordi jeg gider ikke have farvet ind. Men det tager jeg bare på, sådan at der ikke kommer alt muligt i mit hår. Og nu ser mit hår totalt latterligt ud, og det gør jeg også selv, men jeg kan leve med det. Sådan. Ja, så tager jeg den her Gush Peeling. Og den er rigtig god til at fjerne makeup med. Så ja. Jeg har ikke flere vægmodeller, så jeg bruger bare lige toiletpapir. Det må jeg lige nødt til. Og så tager jeg bare lige sådan. Nu skal vi se. Sådan der. Og så sørger jeg bare for at smøre det godt ud i mit hoved. Okay, jeg må nok hellere lige tage mine briller af. Jeg plejer også at bruge min Aldi-rens, men den er desværre lige blevet tom. Så jeg køber en ny, så snart jeg får nogle penge. Og så tager jeg bare det her, og så tager jeg det bare godt af. Og så ser det nogenlunde okay ud. Ja. Og så prikker jeg lige over med toiletpapir. Det var smart. Og jeg kan vist godt sige, at jeg har ikke en pæn hud, så har jeg lige lidt mere toiletpapir her. Så må man lige nødt til at bruge nogle ikke rigtig har endnu. Man skulle have brugt køkkenrulle, men det kan altså ikke lige til at få bedre hænder. For helt med køkkenrulle. Og jeg fjerner aldrig sådan min mascara, selvom det er meget dumt at ikke gøre det, men det gør jeg ikke, fordi at der er tit, jeg ikke sådan, når jeg putter makeup på om morgenen, så ved jeg, at det gør jeg i morgen. Men jeg hader bare det her creme. Ja, det ved jeg gør i morgen, fordi jeg skal noget sent i morgen også. Så tager jeg noget af det her Havvita, ja. Den her Matas ting. Ja. Meget god. Og den, det er en fugtighedsting, lotion. Og der tager jeg bare lige sådan her, fordi at når jeg synes, der kommer alt for meget på, så synes jeg, den begynder at snige. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke kan tåle den, men det kunne godt være, at jeg skulle overveje det, når den sviger. Men det
gør jeg ikke. Jeg skal være med at bruge den, indtil det viser sig, at jeg kan bløde den. Men okay, nu vender det svin. Så tager jeg min elskede natcreme. Det er måske ikke lige sådan, som alle lige ser den, men nu syr min hud er lort til natcreme. Og den er rigtig god. Og så dufter den virkelig godt. Og den er så dejlig. Den elsker jeg bare. Og der er næsten ikke mere i. Jeg er ved at runde på den. Jeg vil sige, at det rene, den er ved at runde på den. Nej, okay, næsten. Men ja. Når den er tom, så går jeg ned i Matas, og så køber jeg en ny alligerenser, og så køber jeg en dagcreme og en natcreme. Nu skal jeg også bare lige huske at bruge det, så skal jeg nok få en lidt pænere hud. Ja. Og så vil jeg lige lave sådan et lille resume af, jeg keder mig lidt nu, men det var lige helt til at se. Eller hvad det hedder, sådan noget, hvor man snakker. Og jeg hader bare den der fugtighedscreme. Nej, jeg elsker den, men jeg hader den, når den begynder at klø. It's gonna be alright. Sådan. Ja, og I må meget gerne tage mine briller på, så jeg kan se noget. Og jeg tror lige, jeg ikke har filmet, og det vil gøre lidt længere. I må meget gerne, skrive nede i kommentaren dernede. Hvad idéer til, hvad jeg kan lave. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg kan lave, og jeg vil gerne lave en room tutorial, hvis jeg tror, jeg hedder. Fordi at nu har jeg fået min nye værelse. Det er jeg meget glad for. Før der havde jeg et, der var næsten det halve af, hvad jeg har nu. Det passer sådan cirka det halve af, hvad jeg har nu, og jeg er meget glad for det. Og når jeg ser det, så tænker jeg nok, at det er jo ikke fordi, det er særlig stort, men jeg havde det halve før, så jeg synes, at det er okay. Så. Og så må jeg godt like videoen. Der, like videoen, eller også subscribe. Abonner, eller subscribe. Eller hvad fuck det nu hedder. Ja. Det må I meget gerne, så ses vi. Hej!